Så Jamie. Kan du synge det? Kan du synge Langfingersang? Lillefinger. Ja. Nej, lillefinger. Okay, så prøv Lillefingersangen. Så kom. Lillefinger. Lille. Lillefinger. Okay. Lillefinger, hvor er du? Hører jeg? Goddag, goddag. Rigtig Jamie. Jeg trykker. Ja, det kan jeg se. Kan du spise din mad også, Jamie? Goddag, goddag. Og det Goddag, goddag, goddag. lillefinger. Alle fingre. Ja. Ja. Hvor? Alle fingre, hvor er du? Her jeg. Goddag, goddag. Hvor er du sød, Jamie. Du er så god. Er du bare så dygtig, Jamie, hva'? Yay. Og så nu spiser vi.